sat ordentligt, skat. Er lyden sat ordentligt? Ja, lyden er sat ordentligt. Tak fordi du spørger midt i vi starter med optagelse. Det er dig, der fucker lyden op, skat. Det er ikke mig. Jeg skruer lige lidt op alligevel. Sådan der. Så skulle det gerne være alt sammen lige højt. Velkommen alle sammen til GHV5 episode 7. Ja, 7, det lyder rimelig godt. Shaders er stadig slået fra, fordi at performance lige i øjeblikket er ikke særlig god, når vi har alt det her, at det her fucking redstone kørende. Og det er ikke særlig meget det her, det skal bygges videre og bevares, og så regner jeg med, at framerate bliver betragteligt dårligere. Og så på et tidspunkt, så er vi nødt til at skalere spillet ned, så kommer der gameplay ud, hvor der er en lille fin sort kasse hele vejen rundt. Ej, det gør der ikke. Så slemt bliver det heller ikke. Det håber jeg fandme ikke. Til sidst så bliver det bare introskærmen, I sidder og kigger på. Så er det bare et logo med GH, og så er det en podcast. Værsgo. I dag skal vi faktisk... Vi skal faktisk... Skat, nu må ikke afbryde med i krisetiden her. I dag skal vi faktisk gøre noget fucking sindssygt. Vi skal fælde muren. Vi skal fælde træmuren med et hug. Håber jeg på, at min økse kan klare det. Og hvis ikke den kan, så stopper det meget på ret et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvem det er. I want to see. Er det bare det, vi skal starte med, simpelthen at fælde hele muren? Du går Benny ked af det, at han ikke kommer til. Ja, men han stjæler for mig, jeg skulle lige glad. Benny han stjæler hende på serveren. Det er sådan noget med, at Benny han gider ikke selv lave sit shit, så han går rundt og tager for andre af. Charcoal og sådan noget, cobblestone og sådan noget. Fandme hans tyverne er! Okay, hvor skal vi starte hen? Det er jo op til dig, jo. Jeg hugger herover. Det tror jeg er det bedste. Fordi så når vi har fjernet væggen, så skal jeg til at terraform lidt. Og jeg har også fjernet en masse af det lort, der står herovre på overfladen. Jeg har også eksperimenteret lidt med nogle redstone charcoal generators, som vi skal kigge på om lidt. Vi skal ned og bygge også, blandt andet. Men jeg synes, vi skulle starte med at indlede det her fantastiske eventyr. Er I klar? Go, go, go! Er I klar? Den kører stadig. Så godt det... Ja! Og så sindssygt det ser ud. Den tager meget, mand. Har den stoppet derovre? Stoppet den over hjørnet? Ej, det er fordi det... Ah ja, det er fordi, det er et højt punkt. Den kan, ikke gå, den kan ikke gå nedad, desværre. Den kan kun gå opad. Så det er ligesom det der... med brikkerne. Ja. Så fælder her, så kører den ikke så langt videre. Den der, du kører den derover til. Det vil sige, hvis jeg fælder på det nederste punkt her, så burde den faktisk køre hele vejen op ad skrænt. Helt herover der burde du gøre det. Ja, jeg kommer. Ej, helvede! Ej, for fanden! Hvad laver du? Jeg ved det ikke. Hold kæft, hvor er det antiklimatisk, mand. Er nogen, der lige gider plante muligheden? Okay. Nej. Vi går herover i hjørnet. Jeg tror, hjørnet er et godt sted. Det andet hjørne. Ej! Det er også, mand. Hvad laver du, syge mand? Det sker der med jer to, mand. Hun står i vejen, jo. Jeg er lige nødt til at flytte hende, jo. Okay, jeg går herover. Er I total klar? Vi er så klar. Vi er så glade, ja. Hvad er vores musik? Kør bare. Jeg kan se herfra, jeg kan se begge to, der bare kører. Ja, det er så sådan, man fælder skov ind på GH. Det tager ikke så giver lang tid. Det gør det altså ikke. Så er der eddermame træ, mand. Der gik min økse i stykker. Lol. Det er sjovt, den sådan durability bar gik bare ned. Nu er den så helt færdig. Skal jeg lige hugge her? Ja, men det er ikke det, var venlig lige at tage det sidste, var der egentlig skal. Jeg gør jeg sgu lige, det tager sgu lige her. Det er sgu da ikke, som der var den. Kan du lige tage hjørnet derovre også? Det burde næsten være dig, der havde hugget sig til, jeg kunne have stået og kigget. Sådan der, mand. Ej, hvor er det godt, mand. Og sikkert meget lækker træ, mand. Så er der kul til Benny. Nej, der er ikke fandme ikke kul til Benny. Flot til at købe det. Det er ret billigt til gengæld, altså. Det skal ikke, det er jo ikke noget, der koster mig noget at lave, kan man sige. Jeg vil gerne have obsidian til gengæld. For en stack obsidian dræbt. For 5 stack kul. Det synes jeg er ret færdigt nok. I har bare dræbt alle køerne nu, eller hvad? Nej. Nej, jeg ved ikke, hvor mange. Har du dræbt Danish? Jeg har også været over at slå nogle ihjel. Hvor mange har du dræbt? Ja, hvor mange. Vi havde lidt et problem med kofarm. Det begyndte at lagge lidt, og det blev lidt intens. Så vi var lige over at slagte lidt. Men jeg tror, Danish han er... Ja, der er stadig køer tilbage. Det er lidt for mange dumme bedre derovre. Og det bliver jeg nødt til jo. Altså, de stod bare der og kiggede på mig, ikke også? Og så blev jeg bare træt af dem, ikke også? Og skal du glo? Lignende løbner igen, eller hvad? Skal du glo? Og så bare... Og se, den ko var syg, ikke? Syg ko. Så tror jeg også, vi har fået en del træer. Okay, det er sådan cirka... Jeg ved ikke, hvor meget er der her. Hvor mange stacks er der? Jeg skal lige huske at skrive, hvor mange stacks der er, så jeg ved, hvad titlen skal hedde.
Og der er ikke engang, hvad er der, 4 eller 5 køer hernede? Jeg har smaget mere end 1. Nej, 5, 10, ja, cirka 15 stacks 3 med et slag. Og der, oh my god. Vi siger bare et slag, ikke? Det kan man godt sige. Prøv at vi klipper det bare lidt, hvis det er det tætteste elendigt. Ej, det er skide godt. Nu fik vi fældet de træer der. Det var ikke så legendarisk, som jeg havde forestillet mig. Jeg havde ikke lige regnet med, når det går op og bakker og sådan noget, så fucker det lidt op. Vi skal nok lave en på et andet tidspunkt, hvor jeg laver en Ardite-økse, og så fælder jeg en trækæde på størrelse med skagen eller andet. Jeg ved ikke, ofte fælder jeg et eller andet sindssygt. Jeg putter det her træ herind for nu, fordi så kan jeg gå i gang med at lave min charcoal-generator, fordi det er det, vi skal lave i dag. Det er simpelthen, vi skal lave nogle charcoal-generators, og de skal være derinde i det rum. Men lige først og fremmest skal jeg op og rive de to gamle ned, som står herop. Og grunden til, at de der skal rives ned, det er, fordi det her design, det er ikke super fedt. Og det er det ikke af den grund, at man kan ikke tappe dem for det, de nu laver. Fordi prøv at se, det her, hvor alt charcoal kommer ind, og det er færdigt. Men der er allerede en hopper i den ene side, og en dropper i den anden. Så man kan ikke tappe den. Og det løser sådan set bare ved at ændre det lidt. Jeg gør sådan, så i stedet for at løbe op i kisten, så løber det op i en hopper, så det løber hen deri. Og hvis der er plads nedad, jamen så løber det ned og ind i furnacen. Så det er en super lækker charcoal 2.0 maskine. Dem skal vi have bygget cirka 4 af, tror jeg. Det er en del. Det må man sige. Det skal bygges ned i base. Og, ned i basen. Og jeg ved ikke lige, om vi skal bare flå dem her ned. Jeg ved ikke, hvor meget der er i dem overhovedet. Jeg tror, der er et eller andet sted. Ja, jeg tænkte det fandme nok. Der er altid et eller andet sted, der er fyldt med cobblestone, mand. Eller ikke cobblestone, charcoal, mand. Kommer en sprøjte, det sikkert også ud her. Gør det ikke, 3, 2, 1. Nej, det var sgu tom. Ej, det var rart. Dennis, vil du have det gratis charcoal? Ja, det skal jeg da ikke sige nej til. Du spider det bare over i en kiste, du. Ja, jeg sætter det på broen, ikke? Så kan du bare hente det selv, ikke? Jeg har så meget af det, jeg har simpelthen ikke behov for det. Den her, det er det design, vi skal lave. Og jeg ved ikke, det kræver hver 3 dropper per maskine. Det kræver også en del af dem. Det kræver også nogle comparator. Jeg ved ikke, om quartz, er det noget, der er nogen, der har liggende? Sådan... Jeg har quartz. Jeg har haft lidt, men jeg havde kun 3 stykker. Jeg ved ikke, om der en, har været nagte. Jeg har afsluttet tør. Jeg har ikke noget. Det har Maja stjålet igen. Ja, jeg har 4 quartz. 4, det er nok. Det er fint. Vi kan undvære i hvert fald. Det skal ikke koste så meget. Det er helt okay. Altså, og det koster jo... Altså, vi kører jo med Danish renter. Så 10 diamanter. 10 diamanter? Hvad fuck? Altså... Ej, du må gerne få den gratis, fordi, men så skal du også huske at gøre tjenester i aften. Hihi. Oh my god. Hvad for noget? Ja, det er godt, Maja, det der, det er godt, det der. Hvad bliver der sagt der? Ja, to, der kan spille det spilleskat. Bare kør på, Maja. Hvad var det? Jamen, jeg hørte ikke, hvad du sagde. Jeg hørte ikke, hvad du sagde, Dennis. Det må du jo se, når du laver, når du redigerer. Så er der sådan en lille surprise. Det er lidt skid, eller hvad? Hvad for noget pis? Nå, vi skal have lavet de her... Ja, okay, der bliver hyldet rimelig meget af den. Vi er pisse fedt. Vi skal have lavet den lort her, ikke? Og det, jeg ved ikke, altså jeg regner med, at der skal være en ordentlig chat af dem. Så hvis vi starter med at sætte dropperne, der skal være en dropper i hver system. Så vi sætter en der. Jeg ved ikke, om det kommer til at konflikte det, det gør det nok ikke. Sætter en der, vi sætter en... Vi skal nok have dem en lille smule længere frem, egentlig. Der, så sætter vi en der, så sætter vi en der, så sætter vi en der. Så er det ikke med 3 minutter nu alle sammen. Det gør det. Super lækkert. Den dropper der, den skal gå over i 2 dropper, der peger opad. Boom. Sådan der. Så kan I også få en 3-dobbelt tutorial, så hvis I ikke forstår det, eller en 4-dobbelt tutorial, så hvis I ikke forstår det i den første af dem, så er der 4 andre eksempler fuldstændig med til. Skide godt. Så skal vi have sat nogle hopper. Vi skal sætte en hopper derind i, og derind i, derind i, og derind i. Vi skal selvfølgelig også have lavet et system af en art. Det her, det er jo ikke, altså lige nu, der skal jeg rende rundt og putte det manuelt i. Jeg skal have lavet en eller anden fordeler, eller en eller anden mekanisme med en minecart, der kører ligesom der gør hernede, sådan, så man slipper for alle de hopper. Men det er simpelthen charcoal generator. Så skal vi have lavet en, den der skal være der. Det er den, der skal fylde furnacen op med en ny charcoal. Der, sådan der, skide godt. Det begynder at tage form. Nu kan jeg så ikke længere komme derop. Jeg skal lige have noget at stå på her. Gør det sådan her, så kan jeg hoppe op. Skide godt. Så, hui. Heroppe, der skal der så sidde en... skal lige have en klods der, så skal der være 2 hopper, der peger den vej. Skide godt. Og her, det er så outputten lige her. Det her is the output of life, ikke også? Det her shitet sker. Ikke også, Danish? Jeg er jo slet ikke i nærheden af dig, jo. Nej, jeg tænker, det er ikke bedre end det her. Jeg tager gave med. Tager du gave med? Jeg tager god gave med. Nu går du aldrig, når du kommer op til mig.
fordi du har fået så meget gratis lort. Der døde du ikke igen, vel? Nej, nej, der var det bare lige en zombie, det havde jeg ikke lige regnet med. Ind i huset? Nej, nede på vejen. Nå. Jeg havde bare ikke regnet med, at der var en zombie lige nede i vandet. Det var bare sådan lidt... Sådan, der er det. Godt, skide godt. Der har vi så simpelthen de fire charcoal generator, og det der så er fedt med dem, det er, at de skal lige laves færdige. Vi skal have en comparator på hver af dem, og der har jeg så ikke nok. Jeg ved ikke, om jeg har nogen oppe i kisten heroppe. Ja. Dengang har jeg, havde ikke lavet nogen ekstra. Jeg havde nogen der. Skide godt. Pisse frækt. Jeg har også nogle popper. Au. Sætter vi en der, og sætter en der. Det den så gør, det er, at den registrerer, lige snart der kommer kul ud af fønnesten, så registrerer den det og aktiverer de her dropper alle sammen faktisk med et stykke redstone. Det er rimelig effektivt. Det redstone, der aktiverer alle de hopper der, plus, jeg ved ikke lige, hvordan det sker, men den bliver også aktiveret. Jeg aner ikke, hvordan. Spørg mig ikke, hvordan. Jeg ved det alt ikke. Jeg ved det ikke, skat. Den der gave, den kan du godt stoppe langt op i røven. Den... Jeg har hørt det godt, hva'? Jeg har hørt det godt. Jeg kan sgu godt høre det. Oh, en god gave. Men jeg vil ikke have den gave, Dennis. Ej, lad være. Stop, man. Ej, en god gave. Hvad lav? Det er kylling. Fuck, man. Jeg spurgte, om du havde mad, så giver du mig en rå kylling, egentlig. Det var også bare sådan... Og så går du bare og bombarderer mig med kylling også. Fedt. Han har alt for mange kyllinger, har han. Jeg kan huske, at en gang på en gamle GH, der havde det var Tanser. Jeg tror, det var Tanser, eller var det Soul Space. Der lavede en kyllingegenerator, der skød æg op i luften. Under gemsen af vejen under jorden, så han ikke kunne se den. Og så stod den bare og skød den op i luften, og så regnede den ned med æg hele tiden. Det bare klikkede og ødelagde det hele, og det var pissefedt, altså. Skide godt. Det er så inputten. Og det derovre, det er outputten. Så hvis vi skal lave det sådan rigtig legit psykopatisk, så skal det der være input, og det der skal være output. Så gør det sådan her. Godt, og så skal vi have noget herude. Og det er jo så her, hvor det skal komme ind. Og der ved jeg altid ikke, jeg ved ikke, hvordan det skal komme ind, om vi skal have sådan en eller anden... op til toppen, så jeg kan gå op og fælde træer, og så bare kaste dem ned i en lem under jorden. Jeg er ikke helt sikker endnu. Jeg tror, hvis vi nu starter med bare at lave den lige her, vel? Her. Ja, ej, det skal også det, der for tæt på. Hej, Pus. Værsgo. Det er bag dig. Mange tak, død. Det var skide godt. Det der, det er inputten. Så der skal vi have... Hvordan fanden skal vi egentlig gøre det? Det er input, ikke Danish. Forstår du det? Helt sikkert. Jeg lytter. Jeg kan ikke selv... Nu er det gået okay i det. For helvede. Den skal ikke være der. Ved du overhovedet, hvad du laver? Ja, nej, jeg har ikke lige forberedt den her del af det. Det er derfor, jeg ikke lavet redstone på kamera, mand. Det er noget værd pis, altså. Okay, fint nok. Okay, man kan ikke stå på ovenpå. Faktisk alt det redstone, jeg laver, det er slet ikke ham, der laver det. Det er bare sådan en... Ja, han har bare været at finde kort på nettet, og så har han kopieret det. Det er pisse noget. Fuldstændig, ja. Faktisk så lægger han bare stemme til, og så... Det er slet ikke min gameplay. Det er ikke film, der spiller lige nu, det er bare en eller anden person, der bare sidder. Så sidder bare og speaker over, det kunne være så super bare stjæle andres gameplay, så bare sidder og speaker over. Bare tage Craners gameplay, så bare fjerne lyden, så bare sidder og... Du ved. Godt, det deroppe, det her, der skal være en togbane. Fucking legit, sådan, det er super lækkert. Den skal komme med kul. Og kullet, eller træet, undskyld, træet skal ryge ned i det her. Pisse fedt, og så skal vi så også lige have en indestation herover. Jeg ved ikke engang, jeg har powered rails nok. Jeg skal jo ikke power alle rails, jeg må kun power... Ellers så ved jeg, at der ligger power rails oppe i spåren i en kiste. Der. Ja, tak. Mange tak. Sådan der. Så der kommer til at køre en vogn med... med træ, for helvede det. Det vil ikke være så svært. Og den vogn vil så dumpe alt træet ned i de her charcoal generators. Hver en. Og derfra, der ved jeg sgu ikke, jeg ved altid ikke, hvad der lige skal ske der. Jeg tror bare, vi kører den her, den kører vi derovre i, sådan der skide godt. Og det er sådan set, hvad der lige skal være her. Altså nu vil jeg ikke, jeg vil lige vente lidt mere. Jeg tror, jeg bygger resten off-cam, fordi det her, det virker ret forvirrende på mig selv. Og så kan vi jo eventuelt gå rundt og kigge lidt, hvad der er sket på serveren, og hvad planerne er, hvad alting. Der skal laves så mange ting. Altså det er helt vildt. Der skal laves sygt mange ting. Og det er så der, hvor at off-cam, så Danish, han går så egentlig over og laver det hele. Igen skal jeg lave det hele. Du skal ikke lave skid. Okay, så du er redstone ekspert nu? Ja. Jeg vil gerne lige se redstone ekspert. Nej, det er meget base, lave så. Det. Jeg laver bare sådan, jeg er dum. Ej, det er jo løgn. Så. Det er sådan en karakter. Det er karakter. Ja, det er en karakter. Ja. Og lige så er jeg skideplåd, det er faktisk meget lave alle redstone til ham.
Det er det eneste space. Jeg kan ikke se det eneste stykke aktivt redstone. Ingen gang ved døren. Vi skal jo gemme det, jo. Vi gemmer jo vores. Jeg bare er god til at gemme det, jo. Jeg har jo ikke mit liggende fremme. Det vil sige, at jeg skal til at hugge igennem væggene, for at lige se, hvor du gemmer det henne der. Så er det jo. Nej, det skal du bare. Nej, nej, hvor er det flot kisterum, du har, Danish. Tak. Hvad fanden er det der? Netherrack. Så er du bare undersøgelsens ting. De her datterstjæler, det er så ikke Benny. Danish? Nej, fordi hvis jeg havde været Benny, så havde jeg vidst, hvad der var herovre, så havde jeg ikke gået rundt og kigget. Du har sgu da mange lækre ting. Som om, så at vi ikke tror, det er dig, og faktisk så spiller du lige nu. Der var faktisk en seer, der klagede lidt over, at jeg klipper for meget i det. Simpelthen klipper alt det sjove ud, som er dengang, vi lavede jernbanen. Det var bare nogen, der gerne ville have set det. Det havde taget cirka 6 timers gameplay, og det havde været nogle ret lange og ensformige afsnit. Og vi havde siddet og snakket om alt muligt privat, blandt andet Lukas Nielsen. Og hyggen. Ja, det havde ikke været godt. Altså, det er Maja Spas. Vi savner hyggen. Hyggen har jo slettet sin kanal igen nu. Og det er jo noget, der er sket i, for en uge siden, tror jeg. Han havde lige fået en ny. Han lavede kanalen for en uge siden, og han lige sagt, at han løg over for os. Lad lige en Sofie, hvad hedder hun? Han lavede lige en Fie Laursen, ja. Hun lige lavede en Fie Laursen, så. Jeg tror lige, jeg går ned og dumper det her, så de kan lave noget terraforming. Men ja, Hyggen slettede sin kanal igen, og til jer, der ikke aner, hvem Hyggen er, så har I gået glip af et stort stykke dansk YouTube-historie. Det er en mand, der elsker at gå i cirkler, og gør det altid. Han stopper faktisk. Fantastisk. Og han har nogle meget syrede holdninger til livet. Og det skal der også være plads til. Vi skal ikke snakke ondt om det. Ej, overhovedet ikke. Det er kun varme følelser mod Hyggen, altså. Ja, varme følelser. Hvis bare han var 50 år ældre. Hvis bare han var 50... Hvad? Hvis bare han var 50 år ældre, så havde han død. Hvis bare jeg var, sagde jeg. Er du en skøske? Fiber. I min base. I min sømugge base. I din hvad? Sømugge smykke? I min sømugge base, som hedder Fiber! Vi skal til at terraforme lidt, ikke? Det der kant der, det der, det kan vi ikke have. Vi kan heller ikke have, at den her sø her, den er så fucking. Det ligner lort, det der gex. Ja, jeg ved det godt. Jeg knokler i det, jo. Knokler i det, altså. Ja, du knokler i det. Give me breaks, ikke? Give me breaks. Ej, det skal bare være fikset nu, at du har 10 minutter. Okay. Det tror jeg næsten godt, jeg lige kan nå det på, altså. Allerførste, man gør, det er selvfølgelig, at man lige udser sig, hvordan selve terrænet skal være. Det skal være rimelig flækkerlol her, ikke? Det skal være noget hemmeligt herovre, ikke? Nu dør Maja højst sandsynligt igen. Ja, mister sin ting endnu en gang. Mister alle sine ting, sådan så meget Danish. Vi skal bygge dem til en kraftedme for 10. gang, altså. Og så kommer hun og siger, at vi ikke hjælper hende nok, og hun selv har lavet alting, og hun aldrig har modtaget hjælp eller noget. Nej, og sådan er det, og sådan er det bare. Gamer og sådan har hjulpet mig rigtig meget. Kun Danish Gamer. Og du har hjulpet mig en lille smule også. Lille smule, ja. Jeg vil sige, det har lært mig... Det har lært mig at kende, der kunne ikke spille Minecraft, så jeg har ikke lært det noget overhovedet. Nej, jeg havde ikke engang Facebook. Jeg gad ikke Facebook. Nej, der er nogen, der er for. Det kan jeg fandme godt forstå. Du fordævet måske, at det er dig. Det er din skyld. Men altså, Facebook er også Facebook. Lidt distraherende engang imellem. Distraherende. Jeg bruger heller ikke Facebook selv. Gør du ikke det, Dan? Nej, heller ikke så meget, når jeg lægger ting op og sådan noget. Det er kun Twitter, jeg bruger. Ja, det er derfor, du aldrig svarer, når jeg skriver til dig, mand. Ja, jeg skrev også til ham i dag, og der fik jeg bare ikke noget svar. Nej, det gør jeg sgu heller ikke. Jeg tror, han var blevet af, og vi havde jo bange for, at han mistede ham, eller han var død. Payout, mand. Det er ligesom Benny, når han lever, når vi er midt i en kamp, mand. Oh boy, hallo. I skal slet ikke begynde at snakke om bailout, mand. To nørder, der sidder og ser Game of fucking Thrones, mand. Du skulle lige se alle sæsonerne, ikke? Det tager kun 4 dage, altså. Til jer, der ikke har set Game of Thrones, lad være med at starte på det, jo mindre her rigtig meget tid. Bare sådan en lille fif, fordi det er... Jeg gør det i en ferie, og så bare sidde der 4 dage. Den vil konsume alt liv. Jeg er glad for, at jeg havde noget at lægge op i mellemtiden, om ikke andet. Det havde jeg så ikke. Det fik der alene for. Så får vi sgu lige pølse lidt herud. Jeg havde 10 minutter, ikke? Altså, det er jo super fedt. Du har brugt de 5 minutter på at sidde. Ej, det har jeg kraftedme ikke. Sorry to say. Det er løgn, det der, Danish, jo. Ja. Det vil hjælpe mig med at få sådan en... Lige en lille det vil sgu være sådan, det... Jeg har glowstone. Er nogen af jer, der har glowstone, jeg må købe? Pas. Nej, ikke til dine renter, tak. Ja. Dumme bedrene, det er. Det er da ikke altid sjovt. Jeg har ellers... Er det de der dumme bøderne?
Dumbøder, det er, hver gang man køber en Danish, så stiger prisen bare hele tiden. Og så man har betalt. Ja, jeg skal... Okay. 10 guld for 5 stykker jern. Fint nok. Og så lige med, så... Ja, der er faktisk 6 stykker jern. 7 stykker. Du skylder mig 8 stykker jern nu. Og så... Hvad? Slet ikke unfair overhovedet. Sådan er det. Altså, jeg har 21 glowstone, hvis det er. Hvad kommer det til at koste? Spørg om, hvad det koster, skat. Du må ikke købe det bare, uden at spørge. Det bliver dyrt. Det bliver dyrt, det der. Det gør det. Det gør jeg laver lækker aftensmad til dig på mandag. Ellers så skal vi invitere ham over på middagsskat, og så bagefter, når han har spist, så siger han, det bliver lige 20. Så sender vi ham en faktura. Det bliver lige en 50'er. Det er billig mad. Så, okay. Så længe, nu når I er i aften, så tag dem. Tak. Hvad fanden er det for en medlidenhed, der kommer derovre fra, mand? Ja, det er bare god til at forhandle, jeg er jyde jo. Ja, okay, ja, så, ikke? Nå, det er skide godt. Altså, jeg ved, der skete ikke så meget i den episode. Vi fik fældet nogle træer, og vi fik terraformet lidt. Og jeg fik vist lidt af det, som vi normalt render rundt og gør off-cam, hvilket nogen synes er hyggeligt, og nogen synes, det er fucking røvsygt kedeligt. Jeg synes, det er hyggeligt. Det er hyggeligt, men det er der ikke alle, der synes, skat. Nogen har kun 5 minutter hver dag til YouTube, og så gider de ikke så se på en, der sidder og terraformer og stykker jord, vel? Så vil de ellers se på Casey Neistat, der flyver helikopter og smadrer droner og smadrer pisse. Jeg tror, det er skal en saks til alt det her. Men det er skide godt. Jeg takker, fordi I gad at kigge med. Mit navn er som sædvanlig Gex. Jeg spiller med Danish Gamer 6205 og Maja, eller Miss Fro, også kendt som. Og det her er GH. Læg nu det link. Jeg lægger et link til, hvor I kan købe det bedste øl i Tyskland. Kan I have det super godt? Mit navn er Gex, og vi ses i næste episode af GH V4.